Halløjsa! Glædelig påske! Og velkommen til vloggen. Det er jo kun påske en gang om året, så jeg har været i gang med at male påskeæg. Desværre så havde jeg kun hvid farve tilbage, så det er måske ikke... Ja. Master of Creativity. For tiden går jeg bare og glæder mig helt vildt meget til, der er landsmøde. Jeg har nemlig skrevet en landsmøde børnesang, og den er mega fed. Jeg glæder mig helt vildt meget til at synge den sammen med børnene. Og så glæder jeg mig helt vildt meget til, at børnene skal synge den foran alle de voksne. Det bliver for vildt. Temaet på landsmødet, det er jo hjertestarter. Så jeg har skrevet en sang, der hedder Start mit hjerte. Det er en bøn til Gud om, at han må få vores hjerter til at slå. Både sådan bogstaveligt, men også sådan i overført betydning og banke for ham. Så hvis I gerne vil høre den, så skal I bare finde landsmødet i Skjern den 22. til 24. april. I får nemlig ikke lov til at høre den nu. Okay, for meget. Ja, for meget. Jeg har skrevet en anden sang, som vi får lov til at høre i dag. Der var nemlig en, som sagde til mig for længe siden: Simon, kan du ikke sætte melodi på nogle bibelvers, så vi kan synge dem med børnene? Og det synes jeg bare var en mega fed idé. Det var noget, som man gjorde helt vildt meget engang. Men hvorfor ikke bare stadig gøre det? Det bibelvers, som jeg har valgt, det er 5. Mosebog, kapitel 31, vers 8. Det er Moses, der taler til Josva, da Josva han skal til at overtage lederskabet efter Moses. Israelitterne, de skal lige til at gå ind i det lovede land, altså Israel, og der venter rigtig mange sådan fjender derinde. Så Moses, han siger til Josva: Herren selv går foran dig. Han vil være med dig. Han vil ikke lade dig i stikken. Han vil ikke svigte dig. Vær ikke bange, og lad dig ikke skræmme. Og det er jo også rigtigt i dag. Gud, han er sammen med os. Vi behøver ikke at være bange. Vi skal ikke lade os skræmme. Så det er jo et budskab, som man sagtens kunne synge og lære udenad på den måde. Så nu er det blevet tid til ukulele! Hallo! Sangen den går sådan her. Herren selv går foran dig. Jeg ved ikke, om der kommer flere med tiden. Det kommer nok lidt an på, om I kunne lide den her. Så hvis I kunne det, så må I sige til. Ja, og hvad er så moralen i dagens vlog? Det skal jeg sige dig. Hvis man har en god idé til mig, så skal man bare sige det. Så kan det være, at man får sit ønske opfyldt. Det var dagens morale. Kan I nu have en rigtig, rigtig god påske? Se at få malet nogle påskeæg, eventuelt med nogle farver. Så ses vi jo nok igen en gang efter påske. Hej!